Nu finder jeg en tabel, eller hvad? Fordi det er et fucking grænte hoved, mand. Hvis der lige siger, så kan vi sige, fuck, det er stort, det hoved her, mand. Så for helvede. Godt, jeg har et glas fyldt med vand. Jeg kan ikke suge det, mand. Hvad er det? Det tror jeg ikke, jeg skal. Ej, nu bliver det for gjort i her slet 2 uger eller sådan noget sidste gang. Skulle det ikke lige færdigt?